Jeg plejer altså bare at banke pladen ud, eller? Jamen du kan også bare tage stangen, og du har masser af tid jo. Det er spændende, hva'? Nu vil jeg flække sådan en. Jeg så, det var godt. Er det noget med, de mangler varme? Er der noget? Ja. Episk. Hvis der ikke var noget den her gang, så er det fandme noget. Prøv at få den på højkant i stedet for. Hup. Tager du en Mads? Hvad? Tager du en slug også? Ja. Nej. Klar, tror jeg. Nå. Men skal du ikke også have slug? Hvad er det? Ja. Jeg ser. Kan du ikke lige se det? Nej, lige nu. Det er der Jeg prøver at vende. Ja. Den går sgu over i 2, men det er også okay. Så har vi 2. Prøv at få den på højkanten her. Og så lige så meget, at vi kan slå de der 2 tunger sammen. Måske. Jeg ved det ikke, om man kan. Så sgu. Det kan også bare være, at den skal have noget forarme. Okay, det giver det noget. Ja, det kan det godt være. Du kunne lukke den sammen der i midten der. Så det er super cool. Jamen, nu kommer jo den der. Nu er jeg klar. Så prøv. Kan du lade det op? Kan du få den op på højkant? Hvad siger du? Kan du få den op på højkant? Helt op sådan. Lort, det tager den. Det skal godt ud. Skal jeg lige holde den? Kan jeg det? Men herregud, det er et godt sted. Prøv bare. Ja, pas på. Skal vi... Prøv lige at der ligger en masse spark ovenpå. Kom kæmpe Og så Emil, hvad siger du til det? Det er da jern. Der kommer mange knister. Ja, der kommer også det forskning til. Prøv at stoppe. Jeg kan ikke fortsætte med det eneste skæld. Slår det sgu sammen nu. Hvad siger du? Hvis vi fortsætter nu, så slår vi det bare fra hinanden. Ja, det bliver bare varmt. Det skal være hvid, for at vi kan slå det sammen. Det der croissant til at hænge på, hvis det var lige. Ja. Skal den deles? Nej, den der var det ikke. Den er ikke større end det. Eller det skal den vel. Klart den skal, vi har en øks. Ja, øksen, den er derovre. Ej, hvor var jeg dum. Undskyld Jeppe. Det skal op på højkant. Nej, prøv nu bare. Ja, det skal. Pas på, Tove. Det slår noget fint. Så. Fino. Ja, perfekt. Er det så Men okay. Men det kan godt nok ikke svare sig. Det var godt. Er hvad for noget? Det kan godt nok ikke svare sig. Jeg er i gang. Jamen, jeg tror, at det er meget af det. Vi mistede helt store klumper. Den var hvid. Ja. Jeg ved det der. Det er helt klart. Det var helt klart. Det var helt klart sangens skyld. Ved du godt det? Pas. Jamen, den skal vinkeslibes ind til halv størrelse. Vas. Jeg Skal den ikke bare slå noget mere sammen? Vas. Hvad? Det er lige det, jeg snakker. Ej, den skal være lettere. Den er meget Nå, tung, den er og for tung at arbejde så kan den ikke skide nok sammen. Nu skal man til over kryds. Stå sådan der. Det er vas. Ja, Men, det. Smider jeg det. Og lad Ja, det gør vi i morgen. Bummelum. Det der brænder jo ikke. Blandt andet.